Socialliberalismen. Socialliberalismen opstod i slutningen af 1800-tallet. Det var en reaktion på den klassiske liberalisme. En række liberalister var utilfredse med, at markedsøkonomien ikke førte til velstand til alle. Teoretikeren John Stuart Mill, han var britisk økonom og filosof. Mill var oprindelig liberalist. Han kunne se, at det frie marked ikke havde ledt til velstand til alle. Det var rigtig mange proletarer, det ville han lave om på. Mill filosoferede meget over begrebet lykke og hvordan samfundet ikke kunne skabe lykke til alle. Han fandt ud af, at han ikke var enig med liberalismens princip om, at staten ikke måtte regulere markedet. Han mente, at dette var nødvendigt for at skabe lykke til alle. Det socialliberalistiske menneskeopfattelse er en blanding af det liberalistiske og den socialistiske menneskeopfattelse. Det vil sige, at mennesket er frit, og det ikke er underlagt samfundet, men alle mennesker har ret til hjælp, hvis de har brug for det. Den private ejendomsret er meget vigtig for samfundet. Det er den, der giver privatpersonen ret til at eje noget. Den er vigtig, fordi den giver en grund til at yde sit bedste og bevare friheden til at følge sine egne interesser. Alle mennesker har ret til hjælp, men kun hvis de ikke kan klare sig selv, og at deres familie ikke kan forsørge dem. Dette skal skabe mere ligelig fordeling af goderne. Det socialliberalistiske samfundssyn går ud på, at samfundet skal tage sig af individet, men at individets rettigheder er vigtigere end samfundets. Samfundet har ansvar over for individet. Samfundet skal beskytte både individet og individets rettigheder. Hvis individet ikke kan klare sig selv, er det samfundets ansvar at tage sig af dem. Dette skaber lighed og en bedre samfundsfordeling. Individets rettigheder er vigtigere end samfundet, og individets rettigheder må aldrig krænkes, selvom det er til fordel for fællesskabet. Statens rolle. Til forskel fra den klassiske liberalisme, der går ind for det vi kalder natvægterstat, det vil sige en statsmodel med mindst muligt antal af opgaver, nemlig at beskytte borgerne mod hinanden med politi og retssystem, samt at beskytte borgerne mod ydre fjender med et militær. Alle andre opgaver henlægges til en privat ordning. Derimod går socialliberalisme ind for en regulerende stat, der skal gå ind og regulere i samfundslivet med henblik på at skabe større. Socialliberalismen er en større stat end den vi ser i liberalismen. Liberalismen har også nogle uheldige bivirkninger, og staten, der bliver indført i socialliberalismen, er til for at udfylde disse bivirkninger for at sikre frihed og rettigheder. Enhver af sin egen lykkes smed er ikke altid lige korrekt, da nogen ikke har samme forudsætninger for blandt andet uddannelse. Så hvis vi bryder det ned i dens enkelhed, har vi en større stat, der skal regulere og udfylde de bivirkninger, det liberalistiske system udgør. Regulering af markedet. Hvis vi deler det op i 3 hovedpunkter, er der for hver liberalt standpunkt en socialistisk regulering til formål at skabe social retfærdighed. Man anerkender nemlig, at ikke alle individer klarer sig godt i den frie markedsøkonomi. 1. Retten til privat ejendomsret. Men staten skal eje visse virksomheder, som skoler og hospitaler, og derved sikre, at alle har mulighed for uddannelse og lægehjælp. 2. Retten til fri markedsøkonomi og konkurrence. Men staten skal hjælpe og træde ind hos dem, som ikke kan klare sig i den frie konkurrence. 3. Retten til privat initiativ. Men staten skal gribe ind, hvis initiativet går ud over andre. Drivkraften i økonomien er den privates initiativ for at skabe en bedre tilværelse. Alt i alt, som liberalist ønsker man, at staten ingen regulerende magt har. Som socialist ønsker man, at staten er den eneste regulerende faktor. Socialliberalismen går ind for en middelvej, hvor staten er en regulerende faktor. Styreform. Socialliberalismen er udspring af liberalismen, og som vi derfor går ud fra, har samme demokratiske ideolog, men da de både er sociale og liberale,
går de ind for den frie konkurrence til at komme højere op i det politiske system, samtidig med at alle stemmer tæller lige meget. Altså man kan ikke bare købe sig til den højeste position, men alle har en chance, hvis de tager den, og der bliver taget hensyn også til de svageste i samfundet. Socialliberalismen går ind for et demokrati, der lægger stor vægt på de liberale synspunkter, men samtidig går ind for den socialistiske menneskelige sammenhold. Nogle af de nøgleord, der kunne være vigtige i forhold til socialliberalismen, kunne for eksempel være hensyn, fordi man hele tiden tager hensyn til de svageste. Demokrati, fordi at det er den styreform, som ideologien går på. Faldnet, fordi der er et faldnet til dem, som ikke kan klare sig i den frie markedsøkonomi. Privat ejendomsret, personlig frihed og socialt ansvar.